godt, Markus har fået corona. Jeg fik negativt tilbage på corona. Hey, look the Christian. Åbn det her link. Hvad fanden kunne det være? Men jeg har prøvet på i så lang tid. For jeg så i det. Så i det. Det er løgn. Nej. Jeg har ikke optaget. Fuck. Lad os se, hvad Markus H. det har været op til. Viser sin nye bil frem, selvom ingen har spurgt jer. Ja, tillykke med, at du har en bil med 6 gear. Jeg har en cykel med fucking 12 gear. Fuck dig. Nå alle sammen, jeg håber I er klar til en 24 timers stream. Nu skal vi spise. Jeg er lige gået i gang med at streame, kan vi ikke spise lidt senere? Nu lægger du kraftet med det headset der, kom med ud og spiser! Du kan sgu da ikke snakke sådan til mig, jeg har seere der ser med. To personer, undskyld Børge og Kai. Jamen det... Mor! Hallo! Hvis der er noget, vi alle sammen kan blive ret hurtigt enige om, så er det. Det, streameren siger, er lov. Der er jo aldrig nogen, der må se en streamer imod, fordi ellers så bliver han jo helt... Altså, er der nogen, der prøver at se en streamer imod, ikke? Og så bruger de jo bare små børn kortet. Altså, det er jo bare små børn, de ved ikke en skid alligevel. Ja, reaktionsstreameren. 100% min yndlings slags Twitch-streamer. De gør det bare... Så godt, når de reagerer til noget. Jeg har været så heldig, at Jackstyle har reageret på en af mine videoer. Prøv lige at se, hvad jeg mener, når jeg siger, at de gør det godt. Har du haft held med at finde nogen, der kunne hjælpe dig med at beskytte dig mod mobberne? Heldigvis har jeg haft min gode far med. Din far? Jamen, jeg er da sikker på, at han vil kunne komme med nogle gode råd til dem. Det kan vi blive helt sikre med os selv på, hvis vi tager og kigger på nogle af de videoer, han ser på YouTube. Sexy lesbian girlfriend. Han går virkelig i dybden, du ved, med at tilføje noget til min video. Jeg er målløs. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at den gav et godt grin. Og hvis den gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. Jeg vil blive utrolig glad, hvis I vil følge mig på mine sociale medier, der står angivet på skærmen. Derudover så er der også links til dem nede i beskrivelsen. I må også meget gerne følge min kæreste. Der vil være et link til både her på skærmen og nede i beskrivelsen. Det er lidt akavet, jeg er kommet til at kalde en mor. Men i hvert fald tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig igen i min næste video. Nå, alle sammen. Oh fuck! Skat, prøv lige at komme ind. Har du fået klap for øjet? Ja. Vi prøver lige igen.